Hej, mit navn er Melissa Lund Nielsen, og jeg stiller op for Enhedslisten. Hej, mit navn er Berhan Shahin, og jeg er tilhænger af Enhedslisten. I Enhedslisten, der brænder vi blandt andet for fællesskab, lighed og velfærd. Før i tiden prægede dybe sociale og økonomiske forskelle i Danmark. Det vil Enhedslisten sørge for at ændre på. Fælles velfærd sikrer os, når vi bliver syge, mister jobbet eller har brug for børnepasning. Resultatet er ikke kun et mere retfærdigt samfund. Det er også mere effektivt, mere ligestillet og bedre økonomisk. Skandinavien er et godt eksempel på, hvad de kan gøre godt for. Fordi de har valgt fælles velfærd, bliver de mindre hårdt ramt af krige i forhold til andre lande. Jeg kan rigtig godt lide Enhedslisten, fordi de blandt andet går meget op i ligestilling. Det gør, at jeg føler mig tilpas i f.eks. samfundet, hvor jeg ikke føler, at de andre ser anderledes på mig, bare fordi jeg kommer fra et andet land. Alle er lige. Et skattesystem, hvor de bredeste skuldre bærer det tungeste læs, synes Enhedslisten er en god idé, fordi at økonomisk lighed ikke alene kun er retfærdigt. Det styrker os fællesskabet, og dermed vil ingen føle sig bedre end andre. Jeg synes godt om, at Enhedslisten går efter mindre arbejdsløshed. Det kan hjælpe landet, sådan at der er mindre fattige, og de har noget godt sted at bo, og der er flere, der kan få noget mad med hjem. Enhedslisten vil derfor videreudvikle det danske skattesystem, så samfundets udgifter og så videre fordeles mere ligeligt. Vi kan sammen skabe mere tryghed, bæredygtig økonomi, velfærd og sammenhold. Stem Enhedslisten, fordi fællesskab fungerer.